Midt i København på Vester Kirkegård er der glemte grave for 10.000 krigsflygtninge fra Tysklands sammenbrud under 2. verdenskrig. I koldfronter går hovedpersonen Jack Wolf fra sin lejlighed på hjørnet af Chaleur Boulevard og P. Knudsensgade en kort tur til kirkegården, hvor han helt umotiveret bliver gennembanket. Jack Wolfs familiehistorie betyder meget selv over 70 år efter de tyske flygtninge døde som fluer af sygdom og sår på krop og sjæl. Familiehistorien sætter sammen med overfaldet gang i en sprængfarlig udvikling i den nye kolde krig mellem Rusland og NATO. Det sker, da et kranium og vigtige dokumenter bliver fundet netop her ved Vesterkirkegårds gravpladser. Trådene fra det kranium rækker i bogen både bagud og frem mod nye dramatiske begivenheder i vor tid. Ved siden af kraniet er der skjult gamle dokumenter om meget følsomme rettigheder til landområder. Uvisheden om netop de landområder øger oprustningen, og kriminelle nationalister skærper konflikten. Fundene ved gravene i København sætter også gang i en stribe mord på tværs af flere lande. Jeg hedder Kjeld Broksø, og i koldfronter er Jack Wolf helt uforberedt på hovedrollen i et blodigt storpolitisk spil, der også giver biroller til en tysk familie, han knap nok kender selv. Jeg gik engang på gymnasium på den anden side af Chaleur Boulevard, lige herovre, men ingen lærte os dengang om den 250.000 tyske flygtninge. Næsten 10.000 af dem ligger her på kirkegården. Deres dramatiske historie får betydning i vor tid i denne koldkrigsroman Nouveau. Den bevæger sig her fra kirkegården og videre over Berlin, Warszawa, Ukraine og Estland. Du er velkommen med på rejsen.